Og i Skive sidder der 28 elever i 2G, som har tysk. Hvad er det, du har lavet? Jeg har oprettet en gruppe på Facebook, hvor vi kan snakke med en anden klasse fra Tyskland. Vi har blandt andet brugt Facebook til at skrive til hinanden om, hvad danskere synes om tysker, og tyskere synes om danskere. Jag har skrevet, ich finde die Deutschen sehr hilfsbereit und ich denke auch, dass die Deutschen sehr gerne Urlaub in Dänemark machen. Vi kan også hjælpe hinanden med opgaver. Anders, hvad synes du, det har betydet, at vi har lavet den her Facebook-gruppe? Ja, jeg synes, det har været spændende. Man får andre vinkler på ens opgaver, når man hører de menige tyskere om, hvad de tænker om forskellige ting. Nogle ting, man ikke kan læse sig til. Så det synes jeg har været spændende. Hvad har du fået ud af, at vi har brugt den her Facebook-gruppe med den tyske klasse? Jamen, det har været godt at bruge tysk i en anden sammenhæng end undervisning. Bjarke, hvad har du lært af, at vi har brugt Facebook-gruppen til at have kontakt med en tysk klasse? At tyskere er lidt mere frie, end vi tror, at de ikke bare er bundet til skole, men også har fritid og laver mange af de samme ting, som vi laver. Er der noget, der overraskede dig? Ja, faktisk lidt, at de er så frie, og ikke deres skole er så bundet, som jeg faktisk troede, det var. Ja, så det har været en god oplevelse? Ja.